har satset alt på det her projekt. Jeg har mistet alt, ved det ikke lykkedes. Det, at det ikke fungerer, det vi ikke ved, hvor vi skal bo, det er din skyld. Jeg er pisselig glad. Jeg er fuldstændig glad. Så han er simpelthen så begejstret. Altså, han er så forelsket og glad, og så står der sådan en dobbelt flikflak gennem restauranten. Så jeg vil sige, at han er det, man vist kalder en sociopat. Jeg tror på det. Jeg tror ikke på, at der er noget galt med det. Jeg tror ikke på, at der er noget som helst forkert med det. Forstår du det? Ja. Altså, jeg har jo den der anekdote om dengang, vi kørte afsted til en fest inde i Store Kongensgade, og han lige får sit ur. Det koster det videre øjne. Det var 250.000. Æsken er lige kommet hjem, og han tager det på i taxaen. Og så tager jeg mit Breitling-ur af, kan jeg huske, og giver det til min kone, og så får jeg så det her Paul Newman Daytona på. Og der sker der bare et eller andet med ham. Der falder han over på den anden side. Der er sådan et eller andet, der vågnede dagen monsteret i ham. Altså, der er han ikke til at stoppe. Og der kan jeg huske, der ændrede det sig lidt, det hele. Det var svært for mig at have sådan en ur der.